Hej alle sammen. I dag hedder Anne-Dorte. Nej, hun hedder Anne-Dorte, og jeg er Susanne. Ja, og i dag vil vi lave en såkaldt giveaway, som vi kalder konkurrence. Den går ud på... Og præmien er selvfølgelig de her æg, men det er ikke lige dem her. De her æg, altså det er påskeæg. Med marcipan i. Ja, den kan I vinde. Det er kun 2. Må ikke få flere. Men det er ikke dem her. Fordi min veninde, hun vil højst sandsynligt spise dem. Det I skal gøre for at vinde de 2 påskeæg er, at I skal selvfølgelig abonnere, og så skal I kommentere. Og så skal I like. Og I skal skrive ned i kommentaren jeres navn. Og adresse. Nej, ikke adresse. Jo, nej. Så sender vi en mail til jer, og så sender vi jeres 2 gamle påskeæg til jer. De er selvfølgelig nye. Fra sidste år. Og det var alt, vi havde i dag. Hej. Anne-Dorte og Susanne.